samfund det her, ud med nu dem. Nu er du ked af, at det her det er foregået, at jeg siger, at det er foregået på din vagt. Men du har jo et ansvar, for ja. Du har været toneangivende i forhold til udlændingepolitikken i 10 år, og det går værre. Det derfor bliver man nødt til... Det er ikke rigtigt og ikke i orden, og nu bliver jeg altså nødt til snart at stoppe det der vrangbillede af, hvad Danmark er for et land. Det er ikke i orden. På min vagt, der er der flere unge med indvandrerbaggrund, der har fået en uddannelse. Er der flere unge i kriminalitet? Er der bandekriminalitet? Der er flere med ikke-vestlig baggrund, der er kommet i arbejde. Det går sådan set rigtig godt, og lad være med at tegne det der billede, og så prøv lige at få det her til at handle om virkeligheden. Må jeg give et eksempel? Ja. Da jeg var i Aarhus der og snakkede med de der mennesker, så hører du altså om unge drenge, der må lide den skæbne i 20-årsalderen, at de pludselig får ansvaret for en 16-årig, 17-årig, 18-årig, 19-årig ægtefælle, der kommer fra deres oprindelige hjemland, uden sprogkvalifikationer, uden uddannelse, uden nogen ting. Det er simpelthen overgreb på de drenge. Men Lars, og derfor er vi nødt til dig. At stå vagt omkring det her. Derfor er vi nødt til at tale direkte ud om problemerne. Det er derfor, jeg har kaldt en ghetto en ghetto, selvom I ikke kunne lide det, for at rulle det her baglæns. Det er derfor, vi har sat den kriminelle lavalder ned, som I vil sætte op igen, for at undgå, at de små drenge bliver skubbet foran sig ud i kriminalitet. Men Lars Løkke Rasmussen, er der intet rigtigt i det her, Thorning Schmidt siger? Jeg vil godt have svar på hver eneste spørgsmål. Selvfølgelig.